Nu har hele Danmark set din videoer, men de færreste er nok sikre på, om det er fusk eller ej. Så nu venter spørgsmålet. Kan du tale? Eller er disse to unge mennesker her bare nogle totale fuskere? Jeg sank en klump. Der vil ikke være nogen vej tilbage. Giv den hele armen, Bubi. Morten kiggede ned i gulvet. Der var stille. Lidt for længe. Intervieweren begyndte at få de vildeste trækninger ved det ene øje. Morten løftede hovedet, og et kort sekund mødte vores blik. Åh, hvor satan, dit fedløs kolort. Hør selv, han kan tale. Og der gik et chokeret gisp igennem hele studiet. Det er jo helt vildt. Og udenfor studiets vinduer begyndte flere og flere mennesker at samle sig. Du er fuldkommen enestående, Bubi. Du er hele Danmarks talende hund. Faktisk er Bubi hele verdens eneste talende hund. Og det er mig, der har gjort ham til den, han er. Jeg tilhører altså ikke nogen. Se, han er allerede totalt en superstjerne. Det er præcis det, Kanye West vil have sagt. Nu er du jo en lokal YouTube-stjerne. Men hvad er planen nu? Jeg skal ud og skide. Nu synes jeg, at Bubi skal overveje, om han vil være med i Diva i junglen eller Paradise Hotel. Og så skal vi tjene penge til en båd og købe noget nyt tøj og måske en vandflyver, hvis der følger sådan en total lækker brasiliansk pilot med. Skal du være reality-stjerne, Bubi? Men jeg anede faktisk ikke rigtigt, hvad han talte om, så jeg gik i gang med at knæve i armlandet i stedet for at svare. Han er jo stadig en hund med dyriske instinkter, ikke også? Måske vi skal lave et fedt dyrestyr med Animal Planet eller Discovery. Hver uge skal være en Bubi-uge. Og så skred jeg. Jeg skulle faktisk gå skide. Ej! Som vi fleste nok ved, så har jeg skrevet en bog, der hedder Bubi den talende hund. Og nu kommer turen ud her til august. Og den bliver f***ing grineren, f***ing fed, f***ing spændende. Det her, det var faktisk en scene fra Bubi 2. Eksklusivt, ja. Tak til Michaels Keller, der gad at animere videoen. Der ligger et link til hans kanal i beskrivelsen. Han laver nogle mega fede videoer, mega grineren animationsvideoer. Tjek det ud. Husk at få købt Bubi 1, hvis I ikke allerede har læst den. Der er link i beskrivelsen. Bubi 2, den kommer altså snart, og I skal altså være forberedt. Den bliver mega grineren. Den er meget bedre end etteren. Så glæder jeg vildt meget. Peace out!